Hej og velkommen til Nærgaard Biler. I den her video her, der har jeg fået lov at låne en Audi SQ7. Så lad os få trillet en mega lækker tur i den her bil her. Fantastisk. Den her bil her, det er en, som sagt, en Audi SQ7, en Quattro, en 4,0 liters TDI dieselmotor med 435 heste og 900 Nm. Det gør, at den her bil her, den kan flytte sig. Den vejer over 2 tons, og den kan trække 3,5 tons. Og fra 0 til 100 på 4,3 sekunder. Fantastisk. Altså, jeg klager ikke. Jeg kan fandme godt lide den her bil her. Sorry, undskyld, jeg batter. Jeg kan virkelig godt lide den bil her. Den her, den har alt i udstyr simpelthen også. Solen er dejlig, og det er søndag, og det er efterår, men vejret er fantastisk. Og den her, den lyder bare fantastisk. Det her, det er og bliver en fantastisk bil. Og ikke en af alle de der elbiler, som jeg anmelder. Den her bil, den er dog fra 2016, men det har ikke noget at gøre med, hvad det hedder, det, noget med anmeldelse eller noget som helst. Det her, det er bare en hyggevideo i en kanon lækker bil, som selvfølgelig ikke lige skal gå i A-stop, skulle jeg sige, autostop, når man stopper den. Altså, den lyder bare. Den lyder bare vanvittigt lækkert. Jeg synes bare, vi skal svømme. Det er selvfølgelig en firehjulstrækker. En Quattro 4. Så vil det en V8. V8 Turbo. Altså, et fantastisk bil, må man sige. Lad os lige vende rundt her og hoppe ned på motorvejen igen. Jeg skal bare lige se, hvordan man kommer den rigtige vej rundt. Altså, det er sådan en her, man vil få taget kørekortet, hvis man ikke tænker sig om i hvert fald. Og det må man sige. Men det gør man jo selvfølgelig altid efter den nye vanvittig lov, vi har fået lavet i Danmark, så skal vi jo selvfølgelig altid køre pænt. Og det gør jeg også. Jeg skal ikke miste mit kørekort. Jeg lever af mit kørekort til daglig, så jeg er fantastisk glad for, at jeg har fået lov til at låne bilen her af Bilimport. Eller ikke Bilimport, importbiler, sorry.
hop ind og følg den, eller og find den, hvad hedder det, han er mester til leasing, privat leasing. Og der har de født også den her bil her til salg, eller til leasing, og de har en masse andre biler. Så hop ind og følg med importbilen.com, og se hvilke biler de har. Så det kan klart anbefales i hvert fald. Og bare, I kan nå at se en lille smule af sæderne her, ikke? Prøv at se, fandvittigt, de der hvide syninger i trekant, i firkantform og det hele. Spidsen klasse. Undskyld, jeg, eller hvad kan man kalde det. Det her, det er fandme en fin bil. Det her, det er godt nok en fin bil. Jeg synes altså også bare, at det er en 7-personers, så der er masser af plads til hele familien. Godt nok, de to bagerste sæder er der nok ikke så meget plads til, men altså, der kan du smide hunden om, hvis man har en hund, eller den stil der, og så pakke bagagerummet. Selvfølgelig er der ikke meget bagagerumsplads, når der er 7 sæder på, men når der er 5 sæder på, når de to bagerste er foldet ned, så er der mere end rigelig plads. 650 liter, sådan cirkus. Og et mega flot motorrum, og det hele, virkelig, wow. Ellers har jeg ikke så meget at sige om den her bil her. Det var en ganske kort video, bare lige for lige hyggens skyld, og lige vise, hvad er jeg ude og prøve en lille fin video her, eller en lille fin bil her, som er gigantisk, kæmpestor. Tak fordi I tog med på den her video her, og like og del og kommenter endelig. Det vil gøre mig virkelig glad, og det vil endelig få min kanal til at blive noget større, end den er. Men tak for alle jer, der følger med, og det hele, det sætter jeg så meget pris til. Kan I have det rigtig godt derude alle sammen.